Don't mess with the road keep. Don't tempt the road keep. Shipper. Hold godt! Hvor meget er det? Er mere bunder flasken? Ja, det smager også lige så ulækkert, det gør. Det smager godt. Smager den ligesom Ja. Smager det ligesom skridtet, eller sådan noget? Emir! David, gør det nu som en mand. Altså ikke små portioner. Det er fandme det værste. Hvis jeg tager det så i en, så er det meget nemt. Jeg skal nok kende. Amir, må jeg prøve at lukke? Ja, jeg tænkte lige det samme, David. Det er fandme sexy. Jeg troede, det var sådan noget lidt sødt. Men det er du okay. Nu skal vi være slut. Ja. Ja, eller smager om også. rosin i, hvis der er rigtig meget. Nå, nu skal mere.